Sætning 1, den hedder, hvis fx0 er lige k er en konstant, så er f differentieret x0 lige 0. Og vi har herover, der har jeg tegnet grafen for denne sætning, og en konstant vil sige, der har en konstant tilvækst, så derfor ser grafen sådan her ud. Vi har det første punkt P, som hedder x0, f x0, og punktet Q på vores graf, som hedder x0 plus h, f x0 plus h. Så vil jeg så begynde på den første ting i vores tretrinsregel, som er at finde funktionstilvæksten, altså delta y. Og det gør os på følgende måde ved at sætte det op sådan her. Hvis jeg gør delta y. Hvad? Så vil jeg så finde den første ting i vores tretrinsregel, som er at finde funktionstilvæksten, som også er delta y. Og det gør jeg ved at sige y2 minus y1. Så derfor kommer den til at hedde f parentes x0 plus h minus f x0. Trin 2 er at finde sekvensens hældning, som vil sige, at det er tilvæksten i delta y divideret med delta x. Og vi har vores delta y heroppe, som var f x0 plus h minus f x0 divideret med h. Det vil vi bevise her ved tretrinsreglen, at delta x er altid h. Og da vi får at vide, at fx lige k, så er det lige meget, hvad vi putter ind på x's plads, så vil det altid lige være lige med k, fordi at det er en konstant. Så det vil sige, at f x0 plus h er lige k, og f x0 er også lige k. Og når man siger k minus k, så vil det altid give 0. Det sidste trin er at lade h gå mod 0. Og når jeg lader h gå mod 0 i denne sætning, altså det vil sige, at tangenten kommer tættere og tættere på, det vil sige jeg kan ikke sige det der for nu. Sekantens hældning går mod tangentens hældning, så lader vi ligesom h gå mod 0, og da tangentens og sekantens hældning ligger oven på hinanden, fordi det er en konstant, så vil det f mærke af x0 altid være lige 0. Så har vi sætning nummer 2, som hedder, hvis fx0 er lige x, så er f mærke af x0 lige 1. Og jeg har tegnet grafen herover for den, og den ser sådan her ud. Og vi har punkterne P og Q. Punktet P hedder så, ligesom før, x0, parentes eller komma, f x0. Punktet Q kommer til at hedde x0 plus h, f x0 plus h. Ej, det er fandme forkert. Nej, det er det ikke. Og så starter vi med tretrinsreglen igen, og først så finder vi funktionstilvæksten, som er det samme som delta y, og nu vil jeg gå ud herover. Nu kan jeg ikke finde den. Sådan der. Vi vil først så i trin 1, så vi finde funktionstilvæksten, som er samme som delta y. Og det er det samme som at sige y2 minus y1. Derfor kan man sige f x0 plus h minus f x0. Det er så vores delta y.
Trin 2, der vil vi finde sekantens hældning, som er det samme som med tilvæksten i delta y divideret med delta x. Så den hedder as lige delta y divideret med delta x. Som så er det samme som det, vi har delta y heroppe, som hedder f x0 plus h divideret med f x0, eller hvad hedder det, minus fx0 divideret med h. Og så i den her ligning, der reducerer vi ligesom. Og det vil sige, at fx0 går ligesom ud mod hinanden, og derved har vi h divideret med h til at stå tilbage, som er det samme, når vi dividerer h divideret med h, så vil det altid være lige 1. Yes. Så punkt 3, det er at lade h gå mod 0. Og når jeg lader h gå mod 0 herhen, altså det vil sige, jo mere jeg går mod 0, så kommer sekantens hældning tættere på tangentens hældning. Og det viser sig så, at den vil ligesom ramme, eller gå så tæt på 1, men den vil aldrig kunne ramme 1. Og derfor kan man til at hedde f mærke af x0 er lige 1. Yes, sætning 3 lyder, hvis fx0 er lige ax plus b, så er f mærke af x0 lige a. Og jeg vil starte med at tegne grafen herover. Og da sætningen hedder ax plus b, så ved vi, at det er en lineær graf. Så har vi det første punkt her, som vi kalder b. P. Og det hedder x0. Andet punkt kalder vi q. Og det hedder første koordinat x0 plus b. Punktet p i andet koordinat kommer så til at hedde a x0 plus b. Punktet p i anden koordinat kommer til at hedde a x0 plus h plus b. Så punktet p kommer til at hedde x0, a x0 plus b. Og punktet q, det kommer til at hedde x0 plus h, a x0 plus h plus b. Og der er også lige parenteser her. Yes, så vil jeg starte med nummer 1 i tretrinsreglen, som var at finde funktionstilvæksten, som var det samme som delta y. Og det gør jeg så ved at sige y2 minus y1. Så derfor kommer man til at hedde a, i parentes, x0 plus h, plus b, minus a, x0 plus b. Og den her vil jeg så reducere. Så jeg starter først med a gange ind på ax0, eller a gange med ax0, som er a x0, og a gange med h, det er a h plus b minus a x0 plus b. Og så reducerer jeg endnu mere, som så vil sige, at ax0 og ax0 de går ud mod hinanden, og b minus b, eller b og b går ud mod hinanden, og derfor kommer det til at stå a, h tilbage. Yes, trin 2, så vil jeg så finde sekantens hældning, som er det samme som tilvæksten i delta y divideret med delta x. Og delta
y, den fandt vi her, som var AH. Og delta x, det ved vi så, at det altid er H. Og når vi reducerer dem, så går H ud mod hinanden, og derved har vi A tilbage. Og trin nummer 3, så vil jeg lade H gå mod 0. Og når jeg lader H gå mod 0 herover, så vil det så sige, at F mærke x0 altid vil være A. Jeg vil nu bevise sætning 4, som siger, at f af x er lige med x i tredje, så er f mærke x0 lige med 3x0 i anden. Ja, og det er altså lige forsøgt at illustrere her. Når jeg lige så forsøgt at illustrere den her graf, og her der ser man så sekanten. Og så har vi så et punkt, der hedder x0, fx0, og x0 plus h, fx0 plus h. Ja, og dem har jeg så lige skrevet op her nu, og jeg kalder dem PQ. Til at starte med, så skal funktionstilvæksten bestemmes, altså delta y. Funktionstilvæksten findes ved at finde delta y, altså y2 minus y1. Her i det her eksempel vil det altså sige, f af x0 plus h i tredje, i det vi får at vide, at f af x med x i tredje, minus minus x0 i tredje. Jeg vil lige starte med at udregne y2. Altså x0 i tredje. Det er altså det samme som x0. Hvad sker der? Ja, men det er altså det samme som x0 plus h gange x0 plus h gange x0 plus h. Jeg vil nu begynde med at gange de to parenteser sammen. Det giver altså x0 i anden, x0 i anden plus 2h x0 plus h i anden gange parentes x0 plus h. Og nu ganges der så ind i den næste parentes, hvor man så får x0 i tredje plus h x0 i anden plus 2 h x0 i anden plus 2h i anden gange x0 plus 2 plus h i anden gange x0. Plus h i tredje.
Og det her, det kan så reduceres. X0 i tredje er stadig X0 i tredje. Og så har vi 3 h i anden, eller hx0 i anden. Plus, så har vi ligeledes 2 h i anden, 3 h i anden gange x0. Og så har vi h i tredje tilbage. Så og så har vi altså regnet y2 ud, og vi kan dermed sige, at funktionstilvæksten, altså delta y, jeg ved ikke lige, hvor man laver den der trekanttegn på mabel, men delta y er lige med det her udtryk minus x0 i tredje, som så er y1. x0 i tredje minus x0 i tredje går så ud med hinanden. Så der kommer til at stå 3h x0 i anden plus 3h i anden x0 plus h i tredje delt med h. Ja. Og h går så op i h her, så det kommer til at blive 1, hvilket vil sige, at der egentlig står 3x0 i anden tilbage. Og her vil h så gå op i etterhånden, så der kommer til at stå plus 3h x0. Og h vil også gå op i etterhånden her, så der kommer til at stå plus h i anden. Nu er differenskvotienten altså beregnet, hvilket vil sige sekantens helling. Næste skridt er så det, man kalder det grænseovergang, hvor man skal finde differentialkvotienten. Og det gør også ved, at vi lader h gå mod 0, hvilket vil sige, at vi lader h komme så tæt på 0 som muligt. Og det er så det, vi har her. Ja. Og det gør også ved, at vi erstatter alle h'erne med 0 her i. Så der kommer til at stå 3x0 i anden plus 3 gange 0 x0 plus 0 i anden. Ja, og hele det her, det vil simpelthen give 0, hvilket vil sige, at vi står tilbage med differentialkvotienten f mærke af x0 lige med 3x0 i anden det er så det, man kan generalisere til at sige f mærke af x er lige med 3x i anden når f af x lige med x i tredje. Og så har vi altså bevist den her sætning.